verdens bedste målmand, den brasilianske målmand, som har været mester i ja, flere lande. Som profil, der har vi valgt en af jer. Hun er meget, meget svær at komme udenom. Damjanovic, scoret på stribe i den sidste kamp, er måske en af de bedst skydende spillere overhovedet i den danske liga. Måske endda på ja, verdensplan også. En kæmpe profil for Viborg, og er meget, meget vigtig. Og bliver det formentlig også i dag. Og modstanderne fra Esbjerg, de har bestemt også et hold, der i hvert fald i startsyveren sagtens kan være med. Med Forsvund Kastrup ude på venstrefløjen, Michael Fisker og også begge to spiller ind omkring landsholdet. Og så Allen Riegel, som nok skifter lidt med playmaker og højre bakplads. Og så Pollemann, som vi var inde på i optakten her. Storskydende venstreback falde på stregen. Og så formentlig Grimsbø, der var lidt tvivl om, det var hende, der startede på mål, eller den norske kollega. Og profil, der har vi valgt i dag for Esbjerg Johanna Alm, og hun er en af dem, som er de store spillere for dem, som måske ikke skulle helt til i første kamp. Det skal hun altså i dag, hvis de skal, det skal alle spillerne, hvis de skal slå igennem, og det er netop her i Viborg, hvor hun jo har sin tidligere hjemmebane. Som dommer i dag, der er det de her to herrer, den kender I måske nok, Martin Geding og Mads Hansen, de to mest rutinerede overhovedet, så der er en kamp i hvert fald, der er lagt i de bedste hænder. De to trænere, de er også ved at være klar til kamp, den afgørende semifinale her. Christian Dalmose, det her kan vel ikke gå galt for jer? Jo, det er jo håndbold, som alt muligt andet er, men det er jo en, det er jo en kamp, som vi har glædet os til hele året. Vi har trænet 10 måneder, det har begge mandskaber gjort, og jeg tror, det bliver en god propagandakamp for damehåndbold. Det synes jeg, de her semifinale har været, og kan vi holde fast i det, så kan vi stadig øge produkter, det er det, det drejer sig om. Lars Frederiksen, I kom rigtig skidt fra start sidste gang. Er I mere klar den her gang? Ja, det går det. Jeg skår det ikke. Men jeg vil så sige, de sidste 50 minutter, der og synes jeg faktisk, at vi spiller bedre håndbold i Viborg og vinder den periode. Men vi skal være klar på start, hvis vi skal have en chance i dag. God kamp til jer begge to. Ja, og altså, han har fuldstændig ret, Lars Frederiksen, som de også var nogen i Esbjerg, der havde regnet lidt på. Hvis man fjernede de første 10 minutter og de sidste 5 minutter, så ville Esbjerg faktisk have vundet kampen. Men kan man overhovedet bruge sådan en beregning til noget som helst? Nej, det kan man jo ikke, fordi kampen var jo trods alt 60 minutter, og en god start handler også om at være klar fra start, og der tror jeg, at en af tingene har været, at Viborg har stået i de her semifinaler mange gange før, hvor Esbjerg var debutant, og det betyder jo rigtig mange spillere, der ikke har stået i den, og de har slet ikke stået i situationen som en fælles enhed, og der tror jeg, der spillede lidt nærmere ind, så håber, de er lidt bedre forberedt i dag på den kant. Ja, det er altså Grimsbø, der starter på mål i Esbjerg. Det er faktisk ikke hende, der har stået mest i løbet af sæsonen. Hun blev mor i sommer, så kom også tilbage i løbet af efteråret og renser ind i en skade. Og har ikke helt haft det niveau, som hun har haft før. Til gengæld, så er det vel også sådan, at hvis der er en af Esbjerg-målmand, der kan lukke helt af, så er det vel hende. Så er det Grimsbø, og samtidig vil jeg sige, at den anden norsk målmand, Sando, har stået en rigtig god god sæson for Esbjerg, har også haft nogle af de her kampe, hvor hun har lukket af, men rammer Grimsbø det niveau, hun havde inden hun blev gravid, jamen så oplever hun et uhyggeligt bekendtskab for Viborg. Og man kan sige, sammenlignet med i den anden ende, det er jo nok det samme med Song, hun kan gøre. Hun er også i stand til at lukke kampene fuldstændig ned, så der kommer også en lille duel i kampen. Ja, man starter måske lidt overraskende med Tove Seest ude på Øjermark, og man siger, det var også med stor succes, hun spillede i sidste uge, hvor da hun kom ind, scorede 6 flotte mål. Ja, og Tove, som vi blev talt om i optakten, en noget undervurderet spiller. Ja, og Tove, der har ligget og vikarieret lidt på stregen, også når Kirsten Balle skal have pause efter, at Rikke Zachariasen er... Ja, højrefløj også. Ja, lige præcis. Hun vikarierer lidt alle steder og er sådan en rigtig firmandsmand, som går ind og lukker de huller, der skal lukkes. Og som sagt scorede 6-6 mål, så en kende undervurderet, men jeg tror ikke, vi skal forvente at se mange skud ud bagfra for hende, fordi det er ikke hendes spil. Til gengæld så har hun en hyggelig klog spiller, som evner at stå de rigtige steder på de rigtige tidspunkter, som hun gør her. Ja, en god Esbjerg kontra. Og se en af de selvfølgelig faser i hver håndboldkamp, specielt i dag, der er vigtig kontrafasen. Det er godt for Esbjerg at få startet den godt. Så skal de altså være nogen i forsvaret. De står også over dernede, men heldigt for Esbjerg er der overtrådt på Fisker. Det er et fremragende skud. Johanna Alm. God scoring af Alm, der fanger Burgaard fuldstændig flad i forsvaret. Ja, hun kommer ikke rigtig ud til.
system, som altså bygger Viborgs hold op på start. Damjanovic. Damjanovic, som jo, som jeg nævnte, er en af de hårdest skydende spillere. Og så skal man altså ikke glemme, at man jo har en ja, næsten lige så hårdt skydende spiller, som anden skal lige følge godt gennembrud af Burgaard. Altså, man har jo altså Linette Thorsten, som sidder på bænken, som jo er næsten lige så overskydende. Ja, som jeg til sidst i semifinalen fik udråbt til at gå ind og blive en helt stor profil, så tror jeg, hun havde en afslutning på mål. Linnea blev brugt rigtig meget i forsvaret i Viborg, trækker, bliver trukket mange store vækster på hende der. Ja, så i Europacup-kampen, ja. Før scorer hun 10 eller 11, så ja. Det er jo ikke, fordi hun ikke har klart i sig. Hun er en uhyggelig dygtig spiller, også angrebsmæssigt. Men hun er i skarp konkurrence med Damiano, hvis det der ikke tvivl om. Super udspil. Nej, det er det. Og Stolpe. Michael Fiskår. Og Esbjerg ligger i den her, den her 5-1 formation, man har måttet ændre forsvarsformation midt i det hele, mere eller mindre, fordi at Rikke Zachariasen er ude med en tommelfingerskade og har været ude hele slutspillet. Ja, altså, hvis man så den første kamp, så var det jo faktisk også, da de går op i den her 5-1 formation, at de får lidt selvtillid tilbage, henter ind på Viborg. Ja, og de står egentlig rigtig fint i den. Det er både Pohlmann og Kastrup, der kan ligge fremstod. Men der er ingen tvivl om, at hvis Lars Frederiksen kunne vælge, så ville han nok gerne vælge at have Zachariasen med, og så stå i den flade 6-0. Ja, altså Sabine Pedersen først. Så var det Pohlmann. Jeg får et ordentligt skub, men ikke så stort, at hun ikke kan få scoret. Maria Fisker, som jo er nogen, der kan være på bedste venstrefløj. Ja, hvis det fortsætter den her scoringsfrekvens, så fik jeg da forfejlet sagt, at Viborg har scoret mange mål på udebane med deres 29. Det kan jo gå hen og blive et aspekt, hvis det er, at Esbjerg, de vinder med 4 mål, så er det jo reglen om udebanemål, der bliver afgørende. Amazon. Ja, altså, hvis vi lige står fast, det er altså en semifinal, der skal afgøres i dag. 29-25 blev den første kamp, og skulle det gå hen og blive 29-25 igen i Esbjergs favør, så er det altså direkte fra straffekast. Alm. Ja, ja. Og vi talte om inden, at hun er en af dem, der skal slå til i dag. Og vi måske gjorde det sidste gang, og det kunne da hun da vildt i starten. Jeg synes, at Esbjerg spiller lidt klogere i dag. De har taget tempoet en lille smule ud af det, og så ligger de og vurderer, hvordan Viborg de står i deres forsvar. Arbejder meget rundt om stregskrininger. De brugte ikke deres stregspillere særlig meget i sidste kamp. Og det virker som om, at de er blevet rigtig godt forberedt via video på, hvordan de skal angribe det her Viborg-forsvar. Ja, i Esbjerg, der havde de scoret et mål efter 8 minutter. Nu har de scoret 4 efter 4, og det er da en noget bedre statistik. Og her får hun den lige i hovedet dernede, Gansløg. Fra Gyldén. Nå, hun er op igen. Ja, jeg ved, de arbejder sådan i Esbjerg med sådan faser i kampen. Og i første omgang, så gælder det om at komme til pause og så være med der. Og så kan de jo så håbe på, at den her berømte gummiarm, den træder i kraft hos Viborg, og det er jo altså også før set i for eksempel Champions League, hvor de overraskende tabte på hjemmebane, Viborg og røg ud. Ja, det er et godt stregspil, energisk stregspil, må man sige. Slider sig fri. Kirsten Balle. Og rigtig fint bygget op igen, dejlig ro, og får isoleret en stor, stærk stregspiller med en fløjspiller. Men netop på stregen er det jo altså noget handicappet af, at Rikke Zachariasen er ude resten af sæsonen. Men ja, det er jo også en position, hvor Viborg er lidt svag på, med Frafjord derude. Det er faktisk
faktisk ikke lige, hvad de dømmer for der, men det er i hvert fald Esbjergs bold. Jeg tror, han markerer for skridt. Okay. Det synes jeg nu egentlig ikke, der var. Det kunne jeg heller ikke se. Thomas Seest. Og så skal de altså være opmærksom på Marie Fisker der. Det er flot, flot håndbold, det der. Sikke en aflevering fra Sjerne Masson. Det ligger fuldstændig perfekt til Marie Fisker. Ja, klogt kastet af Masson, der egentlig kaster den op i et frit rum, hvor Fisker egentlig bare skal løbe ind, fordi Thomas Seest er egentlig løbet med hende hjem. Er rigtig klogt lavet af både Masson og Fisker. Jeg tror, de høder sig. Boldmand, som de er klart mere opmærksom på i Viborgs forsvar her. Hun scorede også en hel del i sidste kamp, specielt i starten. Men lige så dygtig en spiller hun er, Boldmand, så må man også sige, at hun er en spiller, som ofte er faldet lidt ud i anden halvleg i kampen. Jamen, Pullman er jo sådan, at hun går all in, når hun spiller håndbold. Det vil sige, at hun bruger rigtig, rigtig mange kræfter på en scoring, og hun er hele tiden aktiv, når hun spiller. Det vil sige, at det koster altså nogle kræfter. Hvis så det øvrige mandskab ikke trækker deres læs, jamen så trækker hun lige lidt dobbelt. Og det betyder altså, at hun, hvad hedder det, at hun går kold i nogle kampe. Altså, hun bliver simpelthen træt. Du kan ikke spille 100% maksimalt på 2x30 uden at... og have nogle udfald, og dem får hun altså nogle gange i løbet af anden halvleg, hvor hun begynder at blive ekstra træt. Det var altså Damjanovic, som var nede og lægge. Så til hun har slået hovedet. Det er så alvorligt, men altså, man har en udgået erstatning. Linnea Thorstensson. Opkast. Jeg dømmer for, at Pullman står i feltet. Den er god nok. Ja. Gyldén var en af de spillere, som man ikke så meget til i kampen med Esbjerg. Spændende at se, især hvis Damjanovic, hun er ude, så om hun træder noget mere karakter. Ja, så er de tilbage igen, Viborg. Gyldén. Så en spiller, som betyder mere og mere for det her Viborg-bane. Nummer 4 på årets topscorerliste i ligaen. Og nummer 5 på assistlisten, så der er mange mål, der står Gyldén ud for, eller står bagved. Super dygtig spiller, der også i løbet af den her sæson har udviklet sig mere til en ledertype. Da Rikke Skov gik ud med en skade, synes jeg, hun er vokset. Jeg synes, hun er sindssygt dygtig spiller, som jeg har haft en kæmpe udvikling her i Danmark. Jeg ved ikke helt præcis, hvad der er i vejen med Damjanovic, men jeg ved i hvert fald nu, at vores reporter med han siger, at hun kommer ikke til at spille mere. Okay. Hvad betyder det for Viborg? Jamen, det betyder, at det bliver trukket endnu større veksler på de øvrige Viborg-folk. Hver gang de mister en, så skrummer bænken jo en anelse ind. Og det gør, at Linnea Thorstensen skal til at finde noget angreb. Og så er det et spørgsmål om, hvad kræfterne holder til. Det gør også, at Gyldén ikke kan få så meget pause, som hun fik i den første kamp. Så Dalmose skal ud i alternativerne for at få kræfterne til at række på det her Viborg-mandskab. Jamen altså, han har stadigvæk klassefolk. Han har et tøj, så Bejtrold, som måske har været vant til før for Viborg, men stadigvæk en meget, meget stærk bagkæde. Burgaard tårtner den over. Og Thorstensson, Burgaard og Gyldén, det er altså en bagkæde, som mange drømmer om. Lad os lige prøve at høre, hvad Dalmose han siger til det. Hvordan ser det ud med Damjanovic nu? Forfærdigt. Hvad betyder det for jer? Den bedste i ligaen. Svaret er, giver sig selv. Tak. Ja. En bekymret Dalmose. Ja, i hvert fald lidt mere presset. Han plejer at have lidt mere overskud, end han udviser der. Men det kan jeg egentlig godt forstå, fordi at, det kan godt gå hen om 40 år, betydning. At,
at hun ryger ud, fordi det kræver altså nogle flere kræfter på de øvrige. Så vil jeg samtidig sige, at de har, altså, de har Mona Tjepper siddende derude stadigvæk til at veksle i bagkæden, så det er altså en dygtig erstatning, man kan smide ind der. Jeg tror, de fleste ligahold vil være glade for hende siden som bænkevarmer. Ja, en spiller, som faktisk også kom ind og scorede et par vigtige tidspunkter i den sidste kamp. Har gode parader. I Esbjergs forsvar. Og skal de selvfølgelig også lige have rystet det af sig. Viborg-spillerne er godt stregspil igen. Af Balle i hvert fald godt rykket fri. Får straffekast på den. Det, der er vigtigt for Esbjerg nu, det er egentlig at blive ved med at spille klogt, samtidig med, at de holder et højt tempo, så de hele tiden presser Viborg-folkene fysisk. For det kan få betydning til slutningen af kampen, når tingene skal afgøres. For at man træt i den afgørende fase, så har man også lidt mere tilbøjelig til at lave fejl. Ja, ja, hun er sikker i dag. Godt af dem. Og hvis så Poulmann, hun gemmer sine scoringer til anden halvleg, så kan det måske godt gå hen og blive en fest af i Esbjerg. Thorstensson. Så bliver han nødt til at tage en time-out. Det synes jeg egentlig er meget klogt. Balmose. Okay. Sanja er ude resten af kampen. Det vil sige, at vi må stadig spille med de præmisser, vi har lige om lidt. Kommer du ind og dækker midten sammen? Linnea eller Mona kommer ind. Maria kommer også ud og spille fløj. To af begge sider er fint. Du skal bare stå det rigtige sted. Så kører jeg på det der. Vi ikke lover mig at gå frem på de mennesker, i stedet for at stå passivt på dem. For heldigvis gør dem til verdensherren. Nogle af dem de spiller over evne. I bliver nødt til at gå frem og klasse lidt til dem. Og så står der med en screening herude på en balle. Man, tag nu fat i en! Ja. For helvede da. Hey, kom ind! Hvad skal vi nu? Vores far hernede. Det eneste, de har kørt nogle gange, det er lige her nu, der kører fisk overgang. Ja. Så er det vigtigt, Estevan, at du bliver flad. Ikke? Og vi er klar til at rykke ind af Tulle, når Burger kommer den vej over af. Vi så får vores spil dernede, så er det vigtigt, at Balle, du er fat i stregspilleren nede 100%. Ja. Ikke? Så der ikke skal nogen skiftefejl. Nej, men altså, Kvist, skib lige det dine. Du skal bare blive, der sker bare skiftefejl, så Kvist rykker med ind, så vi ikke bliver talt over derovre. Det er bare det eneste, de skal lave. Arnika spiller stadig ikke spil 4, men spil med Frøje krydset til højre. Kvist kommer lidt før, og spillerne de jo handler på Estevan og Jumbo 2 på Lyx. Modstand, kom. Ja, han skulle lige rykke lidt op i den Dalmose. Det er sådan en typisk Christian Dalmose timeout, det der. Jeg synes faktisk, det var rigtig fint lige at kalde den ud og sige, prøv at I skal ikke regne med, at Sanja kommer ind. Nu er det altså jer andre, der skal trække karakter, og det betyder også, at der kommer noget pres over på Linnea Thorsen. Det betyder, at der kommer noget pres på Gilde og på Mona Tjepper, når hun kommer ind. Spillet bliver noget anderledes, end når Sanja er med, men det ændrer ikke på, at de skal... Det handler om at tage noget ansvar nu. Ej, en god redning fra Gennembø. Lige for hånden op med Burgårds forsøg. Hvad er der også i med Linnea Thorsen, som lige så god en skytter hun kan være og kan score 10-11 stykker, og så er der altså også kampe, hvor hun scorer 0, selvom hun spiller angreb hele tiden. Hun har en lille tendens til, at hvis ikke det lykkes for hende ja. De første par skud, så falder hun fuldstændig ud, og så lader hun egentlig være med at skyde. Hvis hun så bare skyder 10 gange og kun scorer 2, så er det til at leve med, men hun lader fuldstændig være og bliver ufarlig. Og det er egentlig det, jeg synes, der er den største fejl ved som håndboldspiller, fordi hun kan så mange ting, og hun er så hamrende dygtig i skytte, så hun kan bruge det meget mere. Så gør de det altså igen, det stregspil der. Godt, at hun ikke har scoret så meget, Boldemann, men den der aflevering, den fejler ikke noget. Ja, de fik det ligesom Vesterholdemann bad om i time-out. 2-2 over omkring Lyksborg i forhold til Kirsten Baller for isoleret hende. Så spillerne gør det præcis det, de får at vide. Det må være dejligt at have sådan. Jeg håber, at han husker at fortælle dem, at de skal vinde med 5. Så er der altså ikke nogen med i første omgang i kontraen, men der kommer måske anden bølge der. Ja da! Så er vi uheldig med den der. Goldman vil gerne have haft et frikast, og nu er man altså ikke med hjem, så de er i overtal en periode nu. De kan nå at sætte noget op. Lyksborg. Og det gør de. Lige præcis. Ja, Poulmann bruger bare alt for lang tid på at komme hjem, fordi hun er sur over, hun ikke har fået et frikast.
Og det er bare dumt, det er der ikke plads til. Jeg ved, det kan godt være, at der var noget i den situation, hun var i før, men det ændrer ikke på, at man spurgte altså hjem. Det kostede et mål, det her. Stadigvæk også Thomas Sees, der spiller højt. Hun er også sådan den eneste venstrehåndet på den position. Og det giver noget andet spiller at have en venstrehånd, end at gøre at have en højrehånd, fordi at flowet er anderledes. Og så kan det godt være, at hun ikke skyder så meget, men det giver noget andet flow og nogle andre muligheder i forhold til opspil til både Pullman og Alm. Det er altså godt fat. Det er det forsvar. Hun bliver ved. Og man er stadigvæk uheldig, eller ikke dygtig nok, om man vil, med afslutningerne. Hun vælger også nogle forkerte løsninger lige nu. Prøv at se der. Det er det, jeg mener. Hvis man skyder sådan der, ikke også, så kunne man altså skyde noget mere. Altså, det er kanonskud. Men Pullman lige nu, der begynder at blive irriteret over, hun ikke får det, hun gerne vil have af dommerne. Og det smitter altså lidt af. Gå efter her. Lige stille og roligt her. Vi har en aftale, Balle. Hør vi efter. Vi har en aftale, det er, at jeg vil fandme nemme, at de går frem, og så er det næste, jeg er fra midten af. Så bliv fremme ved hende. Ikke, fordi hun skyder alligevel. Hun kan ikke have overblik til noget som helst andet. Vi laver lige en udskiftning her. Tove går lige ind på stregen. Balle får en lille pause her. Lotte går lige ind. Så bagved. Johan over på højre to. Og dækker højre to lige en omgang. Ja. Undergang. Starter med undergang. Efter det kan vi prøve at spille lige blind for at få 4-2-spil igen. Og husk, det er jo ikke screeninger ude af side 3, og så kører vi. Kom. Hvad sker der, så måske er nogen mere med streg i ydom der. Jeg ved, hvor de lige før. Her, der står Fisker og Sabine på baks. Hvad skal vi vinde? Bare så her. Sidste! I bliver nødt til at bryde det ind imellem og så være med. Ja. Pas på, de vil gerne tælle jer undertal derovre for at gå med. Det er fint, når du ser stregspillere, så går du bare med indad. Fremavn dækket. Nu kører vi stadig videre og kører nogle toer. Og kører stadig noget russerpres derovre, men mand, hun kan ikke holde dig, hvis du gider komme i høj pres. Bare stå med skrigningen og tage den derfra. Maria, bare kører noget mand. Du har masser af chancer for ses. Hun skal bare lukke sig af. Så løber vi stadig kontra. Vi løber stadig kontra med fuld tryk. Nu er vi ved at være der, hvor vi kan være. Vi kan at være. Ja, der er altså en herlig tænding på begge træner. En herlig tænding på kampen. Og det kan godt være, at mange eksperter lige har sagt, at den er afgjort, den her kamp. Men det er der altså ikke nogen, der har fortalt de to trænere endnu. Og for den sags skyld heller ikke spillerne. Pullman, hun glemmer altså at spille sammen med sin holdkammerat i øjeblikket. Hun vil gerne ind og afgøre det på egen hånd. Og hvis ikke Lars Frederik får fyr på det, så kan det godt blive dyrt for Esbjerg. Nu skal der afsluttes. Ja, det var en pressituation, men der var altså arm på, så der var ikke andet at gøre på Bisgaard. Og så er vi altså ude i, at han Dalmos han vælger at spille med Fisker på venstre bak frem for at bruge Mona Tjepper. Det er meget klogt. Ej, jeg vil sige, at Fisker er spiller egentlig rigtig fint på venstre bak. Laver nogle overraskende skud og er en rigtig god gennembrudsspiller. Men hvis Esbjerg er lidt forberedt på det, så bør de også kunne modstå det. Altså Anna Kerstin Sundahl, som jo også var ude i den første kamp, som er kommet tilbage nu, der spiller venstre fløj. Og Fisker er rykket ind. Men det er også noget, Esbjerg har hørt i timeouten, er opmærksom på, at på baksene, Viborgs baks, der er måske ikke så meget fysik bag i forhold til genbrud. Det er deres forsvar. Måske bliver det Esbjerg, de spiller med en bagpad med Bådsepad, Madsen og Lotte Griel, og det betyder altså, at de to spillere skal tage noget ansvar, så det hele ikke flytter over på Johan Alle. Så der skal altså løses nogle skud og nogle gennembrud for de to. Så kommer hun ind, Mona Tjepper, i øvrigt også med en fortid i Esbjerg.
Stolpe. Og han får et par slag. Han vil gerne spille stoppet. Og det gør de ikke. De får et straffekast. Ja, så se, hvad der sker med hende der. Det kan man ikke se på den der. Og der er ingen tvivl om, at, at hun har fået et slag, men jeg synes faktisk, at dommerne gør det rigtigt, at lade spillet fortsætte og giver, giver Esbjerg den kontra. Hvis Esbjerg nu har slået bolden i jorden, så skulle der selvfølgelig være spillet stoppet, men reglerne er jo sådan, at de skal have den fordel, der er. Ja, og man kan sige, at de Esbjerg-spillerne ved jo ikke nødvendigvis, at der er en Viborg-spiller, der er dernede i feltet. Nej, jeg vil sige, at den var sådan alligevel lidt tydelig, fordi at den går ud og rammer hende rent faktisk, ja. Så hun ligger i fældet. Men jeg synes egentlig, det er korrekt fløjtet. Det ændrer ikke på, at jeg håber selvfølgelig ikke, der er sket noget alvorligt for Vester. Der også er oppe på benene igen. Cleopatra Dalu er kommet på mål, som heller ikke var med fra Viborg i første kamp. Det er hun altså nu. Uden succes i første omgang i hvert fald. Johan Arne. Han er bekymret på Damjanovic's vegne, så ved vi, at han får at vide nu, at hun er på skadestuen for at blive syet. Og får et slag i hovedet, så det ud til i hvert fald. Og, men heldigvis så var hun altså på benene og ved bevidsthed og alt det her, så forhåbentlig er det bare nogle af stik, hun skal have. Ja, problemet ligger i, at hun jo ikke, medmindre man får kan lappe det ordentligt, kan få lov at spille videre, fordi hun må hverken have blod på trøjen eller andre steder på kroppen, når hun skal på banen. Så, og hvis det er så stor en flænge, at den skal syes med det samme, så er det også bare en bedre mænd. Men synd for kampen, at man mister en af de helt store profiler. Nu spår i to omgange, brænder hun. Har det rystet Viborg? Ja, det er der ingen tvivl om, det har, men jeg vil også sige, når jeg sidder og ser det, så kan jeg også godt se Christian Dalmose være lidt smart. Det vil sige, at han sørger for at få skiftet ud, for Burgård pause, Linnea Thorstensen på pause. Han ved godt, at kampen skal afgøres til sidst, fordi han skal give dem de her pauser nu, for de har kræfterne hele kampen igennem. Så på den måde, så tror jeg, at han taktisk lige nu er så klog, at han giver dem pause, og siger, jamen, skulle vi komme lidt bagefter nu, så klarer vi nok også det. Heller det, end når det skal afgøres til sidst. Så er altså en fremragende kontra, man sikrer en redning igen. Hold da op. Tre træk. For Grimsbø. Ej, sluske fejl fra Viborg, ja. Ja, Susanne Madsen. Der er to dumme fejl af Esbjerg. Godt for Burgård, hun får puttet bold nummer to ind. Hun havde også chancen før. Esbjerg kommer til at ligge og spille lidt for tæt på Viborg forsvaret, som har fået lidt mere højde. Christian Dalmose bad om det i timeouten, og nu er de begyndt at gå lidt længere frem. Det er det også blandt andet, fordi Maria Fisker ligger på bakken. Hun ligger helt automatisk en smule fremme. Men det gør, at når de spiller med den her højre hånd på højre bakke om i Lotte Grigel, indtil spiller de Esbjerg så tæt på forsvaret, at Viborg kan ligge og prikke bolden. Så dribler hun altså lige ind i hænderne på Viborg, som er Gyldén kontra. Det er to store fejl i træk fra Esbjerg, der bringer Viborg tilbage. Og super forsvarsaktioner af Viborg og blandt andet Gyldén af to omgange. Holmann, hun får altså også et ordentligt slag. Benene, der rammer mod hinanden måske. I hvert fald knæet, hun tager sig til. Ja, hun er op igen. Jeg kan også sige, så Esbjerg har altså heller ikke helt den samme erstatning i bagkæden. Nej, man kan sige, at i de perioder, hvor enten Pullman er ude, eller hun får de her blackouts, hvor hun begynder at spille enmands her, eller hvor Alma er ude, så har de det svært efter.
Jeppe er inde på midten nu. Sten rykket ud. Fisker stadigvæk på bakpositionen. Sabina Pedersen, som ikke fik så meget spilletid i den første kamp. Og han er ikke tilfreds, Dalmose, med det, han tog i første halvleg. Han fylder klart mere i dag. Nej, der var lige en situation, der gjorde, at i første halvleg, der gjorde, at de ikke var helt enige om tingene. Og så blev hun altså bare bænket. Der er han jo benhård, Christian Dalmose. Men dejligt at se, at hun trods alt har fået lov at spille nu. Det kunne godt have kostet lidt ekstra pause på bænken. Godt op i øjeblikket, Viborg. Det er svært at komme til skud. Sanna Madsen. Ja, det kan godt være, den kikser en gang imellem, de her kontra, men det... Vi er nødt til at forsøge på det også. Så er der igen en kiks på Sanna Madsen, og så lykkes det jo så den her gang. Annette Tjerski Sudal. Ja, rigtig ærgerligt. Sanna Madsen med to angrebsfejl. Hun har været dyr for Esbjerg. Og hammerne søn, hun er faktisk en rigtig dygtig håndboldspiller, som kan utrolig mange ting. Og nogle gange så er det som om, at hun slår sig lige på selvtiden i forhold til, hvornår hun skal lave hendes aktioner. Hun har et fremragende skud, især når hun bliver sat op til skud. Men tit og ofte, så spiller hun lidt meget albihåndbold. Jeg kan godt tænke mig at se hende gå mere med mål. Okay. Og så er Viborg i den grad tilbage. Flot kommerspil. Sabine Pedersen. De skal simpelthen til at løbe noget mere, inden de får bolden, Esbjerg spillerne, hvis de skal forbi Viborg arbejder benhårdt i forsvaret og lægger pres på deres højde. Og der bliver simpelthen den svær sige vej for de to dommer der. Jeg vil også sige, at enten sådan et skridt, eller også så er der bare mål. Lidt mærkeligt om. Det var der er der, i hvert fald. Det er altså godt pivet ind fra egentlig en tabt bold til lige at stige op og smække den op i et langt hjørne. Over nogle ikke dårlige forspillere, vil jeg gerne sige. Så det er et godt skud der, og ingen chance for Madsson på i situationen. Og Esbjerg har jo ingen problemer, når de kommer ned og står med Viborg. Så kan man se, at Viborg de mangler deres normale bagspillere, og hvor stor en del Damjanov vil tage videre af deres bagspillere. Men det er også sjovt, at han så ikke bruger til de her Thorstensson, men det var simpelthen bare fordi, at man vil gerne have hendes overhovedet sidste kvarter. Jeg tror, det er et ressourcespørgsmål lige nu. Den måde, Christian han ligger og vækster med spillerne på. Gør hun det igen. Holman. Ja, hun tog lige så snart, at Viborg spillerne de mister lidt af deres højde i forsvaret, så stiger hun altså op og klapper den ind.
Esbjerg-spillerne, der laver forfejl i den her tid. Fisker, der får et lille gul kort for at stoppe mig på Pilsen i løb i kontrat. Og som sagt, så var Esbjergs første mål at være med til pausen. Og ja, næste uge til, hvordan de 4 minutter går, så er de med til pausen. Og så må de håbe i anden halvleg, at de kan hente de 4 mål lige bagefter. Ja, jeg vil sige, at Damianovic ud, så har det åbnet mange muligheder for Esbjerg. Viborg skal selvfølgelig også lige have lov til at finde sig selv i deres angrebsspil, fordi det er der, de handler, fordi de står fint i forsvaret. Super skud ellers. Men de står fint i forsvaret, og de spiller rigtig godt kontraspil, og det er også det, der har holdt dem ind i kampen. Men de mangler lige at finde deres ben i angrebet, hvordan de bygger det op, når Damianovic sidder med. Så ligger Esbjergs mulighed i at minimere de her dumme fejl, de har lavet angrebet, som giver Viborg kontramålen. Så har de alle muligheder i den her kamp. Men det kræver, at de minimerer deres fejl. Så er der altså tre store forsvarsspillere omkring hende. Ja, fint forsvar, hvor der lige hjælper hende. Og så kommer der nu et godt forskud. Han har spillet godt, ja. Spillet en rigtig god kamp indtil nu. Og også det, der er med til, at Fulman får lidt mere plads. Så mangler lige at se lidt til Lotte Grieg i angrebsspillet også. Så begynder det at ligne noget for Esbjerg. Og det straffekast står formentlig inde i feltet. Super godt sat op af Gyldén, som sætter det systemerne i gang og får og slutter af med at finde til Bin Pedersen efter et lille tempo shift. Sandro, der kommer mål. Som sagt, den er Esbjerg målmand, der har stået sådan bedst over hele sæsonen. Der er ikke noget at gøre for den der. Jeg kan da sige meget fint at have Grimsbøl til at spille i dag. 42% har hun efter første halvleg. Det er da bestemt godkendt. Ja, man får tage i betragtning af, at en del af skuden egentlig er dem, der er gået ind, har været på helt fri chancer i kontra, ikke? Jo. Over i halen her over, at dommeren de stopper spillet her, for det gjorde de jo ikke før, da der var en Viborg-spiller med, men forskellen er, at kontraen var ligesom stoppet på det her tidspunkt, så det er det rigtige at gøre det. Og så bliver det i hvert fald, som Esbjerg håbede nogenlunde lige til pausen. Måske endda kan de komme til pausen foran med en enkelt, som de er nu. Og så kan de sætte lille V i første del af etappen, som opnået. Altså det næste V, det bliver sværere. Og man sidder også sådan lidt med en lille tanke om, at det her Viborg-mandskab, de kan mere. Det er heller ikke meget, vi har set til Burgård i den her kamp. Så det er vel lidt lige et spørgsmål, hvornår de stemmer ind. Det sidder man lidt med en følelse. Men det er ikke sikkert, at de når det i kampen, fordi de skal som sagt lige... Nej, normalt ville Esbjerg-spillere også blive lidt træt mod anden halvleg. Men altså, man kan sige, der er ikke noget, der er normalt, når der står en DM-finale på spil. Så kan der altså hives de... Ja, og begynder man først at lukke lidt blod, så får man også nogle kræfter, man måske ikke troede, man havde. Vi havde en hård midtugekamp også mod FC Midtjylland i pokalen, som de jo ikke tabte Esbjerg. Og det var ikke en kamp, hvor de ligefrem sparede spiller. Det skriver altså lige i parane, som selvfølgelig også var det rigtige sted. Så har de altså næste minut til at få
bygget noget ordentligt angreb op til en sidste afslutning i første halvleg. Hvorfor ikke Allen? Hun scorer på alt i dag. Ja, ja, så er de foran med 2, 12, 14. To i første halvleg, to i anden halvleg. Og så en lille ekstra forhåbentlig. Ja, det er vi klart, at de skal score nok mål, ja. Så, fordi det er så flest scorede mål på udebane, der tæller. Ja. Og der scorede Viborg altså 29 nede i Esbjerg. Skønser Viborg, hvis de skal bygge noget op. 5 sekunder. Det er en, der skal. Det er tak, hvis det gør de også. Får hun 2 minutters. Ja, lige lidt for Iuri Koldman der. Den kom, hvis ikke godt til over. Den var helt god med takken. Og henter ja. I hvert fald målmuligheden, men er det så det værd, når han får en hov? Ja, lige pludselig rammer jeg. Og der er ingen tvivl om, at det ikke er med vilje, men den sidder altså lige, sidder lige i hovedet. Og så en med de højeste spillere i muren. Og den højeste spiller med det hårdeste skud står klar for Viborg. Mia Thorstensen. Testet jo for en del år siden alle spillerne i håndboldligaen i programmet LPS, hvem der skulle hårdest, og der var det faktisk Emilia Thorstensson, der vandt den konkurrence, og spillede FC Midtjylland. Ja, det er ikke nødvendigvis nok at score hårdt, eller skyde hårdt, hvis man skal score på sådan en her. Ej, men det er også uden om muren. Ja, det er jo det. Og hun kommer uden om muren, men også over, og altså en pausestilling, lidt overraskende. En føring til Esbjerg med 2. Det må man sige, men også det, vi lidt havde håbet på i forhold til spændingen i kampen. Jeg vil stadigvæk sige, selvom at Viborg har mistet Damjanovic, som er kommet på skadesuglen for at blive syd, jamen så vil jeg stadigvæk sige, at de har det stærkeste hold, og bør kunne trække den her hjem. Men sådan som kampen har udviklet sig, så må man sige, at Esbjerg har alle muligheder andet. Kan man sige, at gå efter sejren, og nu skal de så ind med et stort Viborg-tryk, som de er. Ja, opmærksom på, som vi hører Maj-Brit Kvistgaard, hun siger her, men kan man sige, Trine, at det er i virkeligheden de næste 10 minutter, der bliver afgørende for, hvem der vinder den her kamp? Det kan godt være, at bliver afgørende, hvis Viborg kommer med buller og brag, og kommer foran nu med 3-4 stykker, så bliver det svært for Esbjerg, men det ændrer ikke på, at jeg tror og håber på, at vi skal hen til sidste for at vinde afgørelsen. Fordi det er igen et spørgsmål om ressourcespørgsmål, egentlig på begge hold, fordi Esbjergs trup er jo ikke bredere end Viborgs. Så på den måde, så tror jeg, det godt kunne gå hen og blive ressourcerne, der afgør den til sidst i kampen. Og vi kan i hvert fald se, at Viborg, de starter nu med Linnea Thorstensson. Det er måske i anden halvleg, hun har været sparet til på venstre bakken i angrebet også. Det er jo altså brugt klart mest i forsvaret. Ja, og så er det ja, den stærkeste bagkæde, de har inde. Ja, Esbjerg, der starter kampen i undertal. Eller anden halvleg i undertal. Det udnytter Viborg godt. Fisker, og jeg får også ideen ind på stregen for at skabe flere forvirring derinde. Og altså Esbjerg, som jo altså som sagt er i undertal, uden Poulmann, som må undvære her i kampstart. Tider har svært ved at spille sig igennem. Og det bliver nok endnu sværere. En mand i undertal. Første udvisning. Kampen hun har lige været forstået. Han går godt. I alverden går du da ikke bare selv på den der. Det gør hun så på den der. Thorstensson. Du brugte jo selv ordet tårtenarm før. Det kan man godt sige, der sidder på hende. Det kan man i hvert fald sige, der sidder på hende. Det er der ingen tvivl om. Men to gode beviser på, hvor hun i første omgang egentlig havde mindst lige så meget plads, hvor hun ikke valgte at gå over sådan en her, hvor hun sender kanonen afsted. Også holdt godt ved i forsvaret i Lyksborg og for Alf. Ja, og Viborg har brugt den her overtalsperiode til at score 2 mål og komme op på lige. Vigtigt for dem. Voldemann ind igen. Ej, en aflevering ellers, hvis de havde været med på den. Det er altså lidt heldig, at den overhovedet kommer ned til hende, men held tæller også i håndbold. Ja, altså det er altså en lækker scoring af Maria Fischer.
en aflevering finde det først, der er glad træner. Og så fik de altså den her start på anden halvleg med tre mål. Det er så en dyr udvisning. Lidt for tidligt for det der fejl. Ja, det bliver dyrt for Esbjerg, hvis ikke de koncentrerer sig noget mere. Fordi en ting er, at de brænder chancer, men at de ikke løber hjem, det har de altså ikke råd til. Nu går til Lyksborg lige ind i hovedet på Grimsbø. Hun flytter dæk, og derfor reddet hun den. Ah, hun smiler noget, så. Hvor lukkede Lars Frederiksen lige at tage en time-out og få lidt fokus på igen for Esbjerg-spilleren, der virker som om, de har haft svært ved at komme ind efter pause. Og efter at vi sad lige for 3 minutter siden omklædningsrummet, blev enige om, at det er godt, at de fik på mål på vores undertals, eller på vores undertals forsvar. Men vi tager det stadigvæk roligt. Ikke? Så vi skyder ikke bare på nogle skud nu her. Spiller stadigvæk op. Spiller fornuftigt rundt. Hele tiden her. Læg hurtigt op her. Vi ved Linnea frem på hende her. Så vi ved, at jeg har aftalt forsvarerne. Ikke? Nej, vi kan ikke lukke det bak, va? Og du så ud, det sidder 3 vi lukker. Ja, 5. Sidste! Prøv, nu er det skide godt. Nu går I frem på dem nu. Ja. Får I nogle takler, hvor I minder om anden mand-dueller, ikke også? Det vil jeg hellere have. Og Sabine, du går bare med indad, så må du løse den herude. Ikke også, hvis du skal ind og hjælpe. Det er helt dejligt at være her, hvor nu bliver vi kraftedet med ved. Vi har fået en ekstra time-out, en lille pause med noget drik. Ja. Og nu bliver I ved. Løb kontrakt, jeg siger, at jeg har nogle kaster, hvis der er 100%. Ja, så spiller I nok. Er det? To fornuftige time-out, Lars Frederiksen, der beder sit hold om at være lidt mere kølig og holde lidt mere is i armen. Ja, de dækker altså rigtig godt op, Viborg, må man sige, i øjeblikket, at de går helt i stå, og der er de altså meget, meget heldige efter at få fat i den bold, den er altså væk. Og Dalmose, der bruger time-out til at fortælle sine spillere, at det er dejligt lige at få 5 minutter ekstra pause, fordi han ved godt, at det er ressourcer, der bliver afgørende. Men selvom de står lige, så synes jeg, at det har været lidt kendetegnende på kampen, at det har været sværere for Esbjerg at bryde igennem Viborgs forsvar i omvendt. Ja, jeg synes, det har periode af første leg, hvor de har fuldstændig styr på det Esbjerg, og igen, det var der, hvor Viborg kom til at stå så flat på dem. Der havde de deres muligheder, Esbjerg. Så snart de bygger deres angreb op, så lykkes det egentlig fint for dem, men når de tror, at de skal gøre det på første eller anden bold, så kan de altså ikke. Havde lidt succes med sådan noget her i starten med indspil til stregen. Ses der inde på den plads nu. Og så må man sige, det er jo ikke så velvalgt, når man er på højde med Lotte Grigel, og tror man til skyde hen over Linnea Thorstensen. Ja, så hælder sådan en lidt stu skyde der, men stolpe. I en parade. Burgaard i fart. Det er sådan noget taklet. Ja, han rammer den med fødderne et par gange, så korrekt. Ingen, som ikke rigtig er kommet ind i kampen i dag. Jeg synes også nu, at jeg holder nu op. Den er simpelthen for tydelig, den der. Så er Fisker der igen. Lidt for ivrig med ja, at selv blive afgørende. Og slå igen. Bolden i jorden. Ja, det er så flot forsvarsspil, det der Gildén også. Hun står og bare og venter på en dribler, og så tager hun bolden. Men jeg må også sige, ja, det er super flot forsvar. Men der går også lige DM i ungdomsvejen i øjeblikket, ikke? Hold nu op. De stresser op på begge holdene i øjeblikket.
fantastiske håndboldkampe. Forhåbentlig i dag i hvert fald en. Vi er i gang med også efter den her kamp. Skal vi se supermatchen også på TV2. Det herrenes semifinale. Der skal have den første kamp. Altså intet afgjort efter i dag. Men det er en kamp i Holstebro. Kolding København. Meget svært ved at komme til noget. Koldmann, det er næsten hende, det skal komme fra. Skyder forbi. Masser af fart til skuddet, lidt for højt placeret. Ja, ellers er det rigtig lækkert skud med god skudafvikling. Jeg vil give Christian ret i, det er lidt tidligt. Men man kan stadigvæk godt få lov til at nyde skudafvikling, selvom man ikke gik i mål. Ej, så står hun fri derinde igen, men den her gang, der er, står hun altså også fast. Der står. Som så afgjort er en af ligaens allerbedste målmænd. Stået en indtil god første halvleg, som vi har set hende før. Nej, så sad vi faktisk inden kampen, eller jeg gjorde i hvert fald, og Rose tog ses for, at hun var firmand til manden, der nærmest aldrig laver fejl. Hun har brændt 3 chancer i dag, og frie chancer endda, så det ligner hende. To mandskaber, der lige i øjeblikket har svært ved at finde hullerne i modstanderens forsvar. Og det fandt de til gengæld der på fornemmeste vis. Godt indløb og en god aflevering. Sabine Pedersen altså med scoringen. Går altså lige en takling også, og sætter sig ned nu. Han får scoret. Den mest skydende spiller i kampen i dag. Skud. Men også scoret på de 8, så er det okay at skyde så meget. Ja, Alma har spillet en rigtig god kamp, og har været en trussel det meste af kampen. Og får også en stor rolle i afgørelsen, der er ingen tvivl om. Og prøv så at se her. Hende der sidder her, Damjanovic, tilbage i hallen igen. Og jeg kan love jer for, at der kommer en jubel, hvis hun kommer på banen igen. Og det kan godt se ud som om på de her billeder, at hun kan spille igen. Hun kommer på banen, det er ikke tvivl om. Der er ikke så langt ned til hospitalet her i Viborg fra stadion her. Det har hun altså nået. Og som du sagde, Trine, så får man nok lov at komme lidt foran i køen på skadestuen, når man har den der spillertrøje på. Der har nok siddet nogle viborgensere og tænkt, at du må gerne komme foran mig. Der er ingen tvivl om, hun skal ind og spille igen. Og det må også give sådan et moralsk løft til hele holdet og se, hov, hun er altså tilbage, vores store stjerne. Ja, det bliver strengt at spille på. Jeg kæmpede også i forsvaret af Fisker, men vi har meget, meget svært ved det igen, Esbjerg. Kom igennem. Rigtig må godt byde sig lidt mere ind nu. Ja, Esbjerg, der ikke har brugt deres fløje overhovedet i kampen mellem dem, jeg mindste den igen. Og der har været for enkelt over for Kvistgaard, men det er ikke mange afslutninger, de har. Nej, det ikke. Og så var der lige en Kildén special. Jeg tror desværre, at der skete en eller anden rimsløs situation. Det var rigtig god til det at give del med, at de ikke af på ydersiden. Og det så ud som om, at Grimsbø, hun godt kunne være færdig for kampen.
enten en forstrækning eller en fiberbrækning. Hun reagerede i hvert fald meget prompt efter, hun faldt ned. Jamen det er Sandow har altså stået en rigtig flot sæson, så det er... Der var der faktisk i tvivl om, hvem af dem, der skulle starte ind i dag, så umiddelbart er det ikke nogen ulempe, men hun har stået godt i dag, Grimsbø. 38%. Altså det er fem mål, de skal op og vinde med. Formentlig i hvert fald, medmindre de får sat scoringsfrekvensen op til sidst. 29-25 var stillingen, altså, eller resultatet af den første kamp. Og det betyder, at hvis 4 mål sejr skal være nok til Esbjerg, så skal de op og score 30 mål. Prøver de at få åbnet via fløjene, og får man helt ikke nu. Og det så de altså også i den anden kamp i anden halvleg. Der har hun svært ved at på samme kvalitet i skuddene, og så kommer hun på banen igen. Lad os lige høre, hvad Dalmos han siger til det. Der er Mjernovic ind igen, er hun klar? Jeg ved ikke, hun har været på skadestue hospitalet, og det har meldt hende klar. Hun er vigtig spiller, hun skal ind og spille nu fuld ham. Hun er server, hun tænker for klubben, hun har hjerte med i alt. Derfor spiller hun. Tak. Herlige informationer på fra Christian Dalmos, og måske allerede på grund af det, giver det allerede boost til Viborg-holdet foran med 2 nu. Ja, og spørgsmål om, om ikke det, det var det, der skulle til for at knække Esbjerg, både at Pullman er lige en, der er fuldstændig uden kraft af de øjeblikket, og så returnering af Damjanovic, som bare hendes blotte tilstedeværelse på banen, det giver altså nogle fornyet kræfter til det Viborg-mandskab. Lad os bare lige komme ned igen til vores reporter Søren Hansen, Patrick Vesterholm, han fanget. Patrick, Damjanovic er lige kommet ind igen. Hvad betyder det for den her kamp? Ja, men vi har problemer nok til at lave mål lige i øjeblikket. Vi har haft en periode, hvor vi ikke kommer til særlig gode chancer, så vi er nødt til at strukturere vores angrebsspil, end vi skal være klart skarpe, end at vi vinder ingen dueller mand-mand, så bliver det svært for os. Har I noget nyt i ærmet? Ja, vi prøver at justere de ting, der er der, men det ser ikke særlig godt ud lige nu. Tak. Nej, det ser ikke så godt ud, og så ser han med Song, hun hiver sådan en der frem. Ja, og egentlig en tilfældig chance til Esbjerg, der har meget, meget svært, så, som Vesterholm også siger, vi er kommet igennem forsvaret. Så kommer der en tilfældig chance, fordi Lyksborg tager en lille risiko for at få Europa en bold, og det giver rigtig en mulighed, og så brænder hun. Det er nogle af dem, der gør rigtig, rigtig godt. Hun er ikke bange for at udfordre, selvom hun har fået slået hovedet. Nej, jeg vil sige sådan, at det får hun heller ikke noget af. Hvis hun begynder at trække sig, så er der ingen grund til at spille, fordi det er ofte der, hvor man egentlig får skaden. Det er, når man begynder at trække sig. Men det er jo meget sjovt det her med, at hun kommer. Altså, det er jo ikke en spiller, der har der er født og opvokset i Viborg og har hele sin håndboldopdragelse i Viborg. Og stadigvæk har hun det hjerte for klubben, som går ind og spiller nu, hvor man kan sige, at man kunne godt holde hende ude lidt endnu. Det kunne man, men det der er jo ikke noget, der gør... Tror jeg er vanvittigt ondt. Det gør det som regel ikke med sådan en flænge. Så skal syningen overstås, så kan hun i takten spille. Der er jo stadigvæk krudt i armen, selvom hun har et par sting i panden. Men fedt at se hende tilbage. Det viser også, hvorfor hun er blevet så dygtig en håndboldspiller. Fordi hun er en vindertype, der vil være med, hvor det er sjovt, og hvor tingene skal afgøres. Altså lige ved at gå ind, den der på en mærkværdig måde, men det gør den ikke. Så for en kontramulighed, Alm. Jana Mason. Ja, og så er det Mason, der står med plus 40%, der virkelig har spillet sig ind i kampen her i anden halvleg. Har været dansk mester i flere forskellige ligaer. Ikke for Viborg. I den danske liga. Kan vi sige sådan, at Viborg de laver den på sig selv, der skal til for, at Esbjerg havde mulighederne, men problemet ligger lige i øjeblikket, det er, at Esbjerg spiller super ustruktureret, og de laver muligt endnu flere fejl, end Viborg ligger og laver. Så der skal en alvorlig opstrækning til, hvis de skal spille sig tilbage i den her kamp.
dertil, der er Viborg for stærke, eller? Og det bliver altså bare ved med arm op med nu. Viborg har virkelig fået hul på det. Det er sådan lige forskellen i øjeblikket, det er, at tingene, der lykkes for Viborg, og tingene, der absolut ikke lykkes for Esbjerg. Så er Jonas Schepper altså kommet ind, og der lykkes det så for Griegel. Og det er altså fordi Mona Schepper, hun kommer ind og spiller som den ekstra spiller. Det kan måske også virkelig lidt underligt, at han vælger at gøre det nu. Dalmose, det er jo gået, det går meget fint ud. Jo, men det er også et tidspunkt både for at få prøvet det af, men også for at få knækket Esbjerg 100%. Så skal man sige, sker der det, at Schepper er jo vel nærmest den eneste, den Esbjerg helst være til at afslutte, fordi at skyder hun på mål, jamen så også får hun noget tilbage, er ikke kæmpe store. Så tit og ofte, så siger man jo, det er den, der har trøjen på, der skal have mulighed, hvis man skal give den et eller andet sted. Nu er han så også løbet ud. Og den plejer hun altså ikke at kigge, den der Burgaard. Det viser lidt om betydningen for Damjanovic, ikke? Kommer på banen, har haft et minimum to frispændinger, hvor hun spiller sin medspiller fuldstændig fri, fordi der er så meget opmærksomhed på hende. Nu er det noget nær sidste chance, hvis Esbjerg skal tilbage og have tro på det her. Det var jo altså også ligesom Viborg stadigvæk videre i Europacup-turneringen, hvor de også skal spille finale. Og spørgsmålet er selvfølgelig, at på et eller andet tidspunkt, hvis de kan se det her mulighed her, så kunne man godt forestille sig, at de ville spare lidt spillere i sidste del. Men så længe der er en mulighed, og det er der altså endnu. Så skal de ikke lave sådan nogen der. Susanne Madsen har ikke haft en god kamp. Det er næsten bare et blinder over til Fisker, for hun er der nok. Og det er hun også som regel. Hun er der altid. Og Fisker har spillet en rigtig fin kamp for Viborg. Prøver at trække en angrebsfejl til Peter Pedersen, men det er der ikke. Der er straffekastet først. Ja, man må sige, at han står godt placeret i forhold til at dømme dem. Om Sabine Pedersen er i feltet eller ikke er den. I to omgange kampens topscorer scorer sin 9. mål i kampen. Johan Alm. En af de mest scorende spillere i ligaen i år. Alm. Og syv er hun på ligaens topscorerliste. Er det nu, de skal tilbage, Esbjerg? Ja, så skal de altså sidde præcis resten af skuddet nu. Fuld kontrol har de over det nu, Viborg. Og så hører, hvad Dalmose han siger. Vi siger, en kort pause. Vi spiller stadig med det samme. Vi spiller ikke 7-6, når vi gør det. Det gør vi lige periode, så gør det ikke noget, vi bytter. Det er sådan set ligeglad med. Hvad har vi succes med, når du gerne kører? Nu er der nogle kvarter på 6. Vi kan ikke lade fløjte, så... Kan vi ikke lave nogle 4? Kan vi ikke lave nogle 4? Kan vi ikke lave nogle 4 i begge sider? Stå på træerne, Sabine. Ja. Røvne ind. Stå på træerne. De vil gå frem, så kan lige snuse under. Ja. Så kommer rundt og så holdt presse. Lad være med overblæs herpå. Nu sætter sig dernede og skyder opad. Vi har kvarter igen, vi skal gøre færdigt. Hey, Tøndepier!
det var begrænset, hvor meget budskab Dalmose egentlig havde, udover han gerne ville give sine spillere lidt luft. Fordi at Viborg har fuldstændig styr på kampen. Så for ham handler det om, at de får lidt luft til at klare de sidste minutter. Og så hørte vi desværre ikke, hvad Lars Frederiksen har i posen her til sidst, om han gør noget uventet, eller hvad han gør. Det må så blive en overraskelse. Vi havde lidt tekniske vanskeligheder i den time-out, så der er også lidt tekniske vanskeligheder i Esbjerg-forsvaret i den situation der. Hold op. Det var ligesom, at Lars Frederiksen fik, hvad han ville i første gang, så fik Dalmose den her, der bad om at få det der system, og så Bill Pedersen egentlig bare tager sin opgave med at holde forspilleren bag, hvis han skulle nok få nok plads. Bagud med 4, det var jo nøjagtigt det, som de altså vandt med i den første kamp i Viborg. 25. Der kommer simpelthen ikke nok tryk på den der for Johan Arlen. Så får meget tryk på den der. Så har de så overtaget situationen, hvis de udnytter den. Ja, de er også efterhånden nødt til at begynde at afslutte hurtigt. Ja, det bliver også svært at vinde en kamp, ikke, når man afslutter den der. Skal altså vinde med 8 mål de sidste 10 minutter. Ja, og mit gæt vil være, at oppe i Lars Frederiksens hoved, der handler det om at få sluttet ordentligt af, så man er klar til de her Europacup-finaler, man har. Der venter på dem, fordi de ligger altså også, må ligge lidt i baghovedet, at man ikke skal køres fuldstændig over den her kamp nu, fordi det ligger lige til højre benen på Viborg lige nu, og sende Viborg hjemme med en ordentlig snitter. Og igen mister den, og igen kontramulighed. Lyksborg, Fisker. Ah, det var ikke Fisker, der var kommet ind. Det var Anne-Kathrin Sudal, som var kommet ind på fløjen. En god redning, må man også sige. Og Sandro i målet. Et mål i minuttet. Det er kravet nu fra Esbjerg. Uden Viborg scorer. Det er set før i håndbold, men det er ikke særlig tit. Ej, ja, med den scoringsfrekvens, Viborg har haft i anden halvleg, så bliver det svært, ikke? Ja, det er godt. Og når man så tilsætter fejlmarven, så ser det ikke kønt ud. Og det store smil også kommet frem ned på bænken. Skade Rikke Skov. Blev skadet for nogle måneder siden. Og det er jo ikke sådan, at man ligefrem kan se, at Viborgs spil, det er blevet svækket efter hendes skade. Ej, nu gjorde klubben jo også det, at man hentede Linnea Thorsensen med det samme til at lukke det hul, især i forsvaret, som det efterlader og miste Rikke Skov. Og Rikke Skov var sindssygt godt spillende. Det er et par sæsoner siden, jeg har set hende så god, i hvert fald som hun har været i den her sæson. Så det er jo et tidspunkt for hende, men jeg er ikke i tvivl om, at hun nok skal komme tilbage lige stærkere. Hun har en sindssygt god træningsmoral, og hun elsker at spille håndbold, og det er altså to faktorer, der skal til for at komme godt igennem den skadesforløb, hun har været igennem. Kan de virkelig mærke nu, at de er på hjemmebane, spillerne i Viborg, der holder på de sidste 7 minutter. Med en god føring, og man kan også sige en anden halvleg, hvor Esbjerg de slet slet ikke har fået det til at fungere. Der er de scoret 4 mål i anden halvleg. Så vinder man ikke mange håndboldkampe. Nej, nu har vi siddet og snakket meget om ressourcer på Viborg-mandskabet, fordi Damjanovic hun blev skadet, men
men Esbjerg er jo også massivt ramt på ressourcer, fordi at de har Pullman og Alm i dag, som virkelig har budt ind, ikke? Lotte Grig har nærmest ikke set noget til, Susanne Madsen har nærmest ikke set noget til, de to fløje har vi ikke set noget til. Altså, så er det altså svært, og så er det svært vilkår mod et af de bedste hold her i Danmark. Og nu når Pullman især er blevet rigtig træt her i den her leg, så er det altså svært for dem at score mod. Så Masson har spillet sig op ind i målet, og det er selvfølgelig også godt hjulpet af, at der er ikke så meget kvalitet bag Esbjergs afslutning. Hun er op på 50% i målet nu, Masson. Og så vil jeg sige, at Viborg har også fået tilret deres forsvar, så selvfølgelig er det en kombination af mange ting. Men Viborg har også fundet både den rigtige højde og den rigtige hårdhed i deres forsvarsspil. Kan vi godt konstatere, at Viborg, vi er igen at vinde i en VM-finale. Det er sådan en hel del år siden, bag 2010-sæsonen, at de har vundet et dansk mesterskab. Men i år, der må man sige, der har de, at de i øvrigt også haft nogle af de andre år, men i år, der har de i den grad holdet til at kunne kæmpe med om guldet. Svaret lidt igen for Esbjerg. Ja, det hold som Viborg. Nu kan de så sætte sig og se den kamp i morgen, som vi jo også sender allerede på kl. 12 af i morgen mellem FC Midtjylland og Randers. Og set sådan med Viborg-øjne, hvem tror du så de håber på? Hvem skal de håbe på? Jamen der har jeg jo den klare holdning, at man egentlig bare skal tage den modstander, man nu engang får. Det er udenbart, hvis jeg kender Christian Ræk, så tror jeg også, at han bare tager dem, der kommer. Der er jo ingen tvivl om, at FC Midtjylland er et stærkere hold end Randers. Jeg håber jo på, fordi jeg synes, det har været de to bedste hold i turneringen, at det gør Viborg og FC Midtjylland, der møder hinanden. Men jeg vil sige, at kampen er egentlig mere åben end som så, selvom FC Midtjylland de snuppede sejren i Randers. Så vil jeg sige, at deres spil var ikke prangende deroppe, og Randers har rige muligheder for at forbedre sig. Det var sådan lidt eller den kamp, vi så i Esbjerg, hvor det hold, der egentlig trak sig som vinder på udebanen, måske nok burde være dem, der var mest utilfredse med, at de ikke vandt større. Nu er der 4,5 minutter tilbage derinde. Det vil sige, at du er lidt fandme nemme til sidst at give alt, hvad vi kan. Så vi har lidt erfaring med til næste år, når vi står i Europacup-finale her i næste weekend, så vil vi skulle godt af de sidste 4 minutter. Vi laver lige skift her. Balle skifter lige med Tove. Madsen skifter lige med Johanne. Så I lover mig lige de sidste 4 minutter. Giv den gas. Og så vil jeg sige, vi vil ikke hente masse mål. Nu får vi nogle gode angreb, og så holder vi bolden, så vi ikke bliver timet endnu. Så her. Det er kraftedeme godt det her. Nu er vi i den finale, der er I fandme fortjent. Hvis der er nogen, der er fortjent, så er det kraftedeme jer. Og kæmpe for I seje. Vi bliver mere. Ja, vi er mere. Det skal ikke komme. Vi skal bare være med. Hvad skal vi nu? Sas! Kom nu, Pia! Ja, det er jo... Jeg har ikke været uenig med nogen af trænerne. Esbjerg gælder det om at få lidt erfaring, når de står der igen næste år, og... Dalmose, som lige så meget han kan skælde ud på pigerne, når de ikke gør det godt, så er han altså også den første til at give de rosenord frem, når det går godt. Og helt rigtigt på begge bænke. Fuldt fortjent, at Viborg står i den her finale. Har klart været det bedste hold af de to kampe her. Selvom Esbjerg har blevet godt til trods i første halvleg. Og helt rigtigt at se det, Lars Frederiksen, som jo også kvæg den første semifinale, har nogle ting, der skal rettes ind de sidste 4 minutter, hvor de rent faktisk mistede nogle mål, som kunne have været dyrbare for dem. Og det er noget, man skal have med, det er noget med erfaring, og det er noget at gøre med, at det lærer man kun ved at stå i situationen. Ja, så lidt lækkerier for Esbjerg. Holman, der udfører det. Ja, rigtig lækker vidt fra Lotte Gækkel til Pullman. Men som sagt, super erfaring Esbjerg får med på de her kampe. Og en af målsætningerne, man kan lige præcis være, at de sidste 4 minutter skal man spille lige eller prøve at vinde. Fordi det er måden, man spiller den her Europacup-form, hvor det er nemlig det her de bedste af 2 kampe. Og med 3 minutter igen, så rejser publikum sig op her i hallen. Og ser altså så, at Esbjerg vil igen score. Han må ikke rejse sig op igen på et eller andet tidspunkt, fordi uanset hvad der sker de næste 3 minutter, så er
med i Viborg, der er videre til finalen. Kommer de op og stå igen? Ja, må ikke de klapper de lokale helte hele vejen til slutfløjtet. Ja, de får da svaret godt igen til sidst. Nå, ja, det er en af de fejl, man ikke ser så tit. Der bliver fejlet i begge ender, ja. Frem og tilbage. Ikke så stor betydning, halvanden minut igen. Gode detaljer fra Viborg. Ja, Sugdal fra en uvalgt plads på højre fløj. Men med masser af overskud til at stille og roligt ligge den hen over målmanden. Heller ikke så meget pres på her. Jeg får altså pyntet lidt på scoringen i anden halvleg af Esbjerg, efter at de første par 20 minutter var katastrofalt med kun 4 scoringer. Så fordobler de da på de sidste 7 minutter. Der er ikke en stor tvivl om, når de skal til at forberede sig til de her Europacup, så tror jeg, det vil være klogt, Lars Frederiksen at vise den første halvleg, så lad være med at vise den anden halvleg, så de ser, hvad det er, der rent faktisk fungerede, for de spillede en rigtig flot første halvleg. Men også en klub, der er begyndt at forstærke sig lidt til næste, og allerede nu så ser det ud til, at holdet bliver stærkere. Han fik en rigtig god højreback og en god stregspiller. Og mangler måske også lige en skudtrussel eller to udefra. Mere end det, de har. Ja, for man kan sige, at Pullman gjorde det jo fint i første halvleje. Alm har spillet en rigtig fin kamp hele vejen igennem, og selvom hun egentlig er blevet træt, så er hun en af dem, der kan... Hvis man nogensinde kan gå fra en kamp og har tabt og været lidt småtilfreds, så har hun spillet fint. Og der kan Viborg-spillerne juble. De er nu i DM-finalen, altså er en kendsgerning efter en sejr på 25-23 over Esbjerg i en kamp, som blev altså heldigvis for os lidt mere spændende, end vi måske lige først havde forventet. Og en kamp, som er kørt stensikkert hjem, og vel også over to kampe fortjent. Fuldstændig. Der er jo ingen tvivl om, at Viborg har været det bedste mandskab her. De blev lidt rystet, da Damjanovic hun røg ud, men ellers har, hvis man ser helt nøgternt på den, og så over sæsonen, så har det jo været klart det bedste hold, og fuldt fortjent, at de står i finalen.